Lene, hvordan er det at være til Lysrød Lørdag her i Nordlanglandshallen? Det er fuldstændig fantastisk, og det er fantastisk at se den opbakning, der er til det. Alle er glade og godt med at støtte et fantastisk godt arrangement. Du har jo selv været ramt af brystkræft og lige kommet igennem det. Hvorfor er det vigtigt at samle ind til kræftens bekæmpelse? Det er det jo, fordi at, som du siger, har brystkræft i den kræftform, der rammer flest kvinder. Og at man støtter det derved, så skal man jo gerne forske, så man får en bedre overlevelse med hjælp. Så det synes jeg, det absolut er vigtigt at støtte. Også at man fremmer en bedre kemoterapi, så man ikke bliver så syg af den. Men overlevelsen bagefter og risikoen for at få tilbagefald, den skulle gerne mindske, så det er vigtigt at støtte det. Og hvordan er det for dig i det lille samfund at komme ud og møde så mange mennesker, du kender til sådan en event? Super. Jeg har simpelthen fået så mange skulderklap, og mange der kommer hen og lige giver en knus og siger, hvor det fantastisk, at man er tilbage igen, og det varmer bare rigtig meget. Og hvordan skal du selv deltage? Jeg står på spændende for det sidste hold med Tina om det, ja. Og har min datter og mand med os, der skal på spændende.